Nu åbnes dørene til en helt ny dating-sæson. Vi har samlet et panel af smukke singlepiger, som har det til fælles, at de elsker at møde nye fyre. Jeg tænder på charme, selvtillid og lækkert hår. Kan jeg ikke bare sige, at jeg kan godt lide mænd? Men de skønne singler ved præcis, hvad de leder efter. Hvad er der galt med at være maskinmester? Altså, man kan jo godt komme lidt højere op i rangen, ikke? Og de er ikke blege for at bruge knappen. Du er alt for hardcore til mig. Hardcore? Ja. Jeg har arbejdet i en vuggestue. Spillet er det samme. Reglerne kender I. Velkommen til dagens mand. Første mand på gulvet er som altid Pelle Venegård. Så hej piger. Her har vi jo så baneving nummer 6. Det er jo en af mine rigtige guldgrupper. Der har vi en fed udregning. Det er simpelthen bare noget af det, som er rigtig det er rigtig godt. Ja, det er. Vi er med i gang med at snikke snitpind her. Det går bare bum bum, helt vildt. Så er sådan en snikke snitpind her. Det giver en god varm der. Alle de her gode sager her, de skal man passe godt på, det er simpelthen. Du har så store tomater her, og du er kraftplæme, så stor man kan bære dem. Det er jo lige så fint. Ja, hej piger. Se, så her er det så en af mine andre paladser oppe på Mors, vores dejlige lille fiskehus. Og se, sådan en fantastisk udsigt, vi har fra vores køkkenvindue her. Det er helt vildt. Og her, piger, bum bum, her fisker jeg hele fjorden tom for fisk. Og even og de andre gutter, de kan bare pakke deres hej sammen, du. Sådan! Det kærlighed, kald det lige, hvad du vil. Der findes ingen ord, der helt slår til. Se her, piger. Her har jeg Ly. Og Ly, det er min guldgruppe. Det er der alle penge, de buner ind på kontoen. Det er simpelthen den fedeste forretning, jeg nogensinde har lavet. At jeg så lige fik malet det hele en dag, det var jo af 2 årsager. For det første kom der en lille sky forbi, den næste der kom der en rigtig kryddersild. En sådan rigtig guide-model ude på gaden, og det kunne jeg stå for. Så jeg blev forstyrret lidt i mit arbejde. Men penge, for fanden, det giver penge. Jeg er ikke med fra Tyskland, den prøver vi bare lige igen. Okay. Und den Namen nochmal. Jeanette og Henry. Jeanette, okay? Ja. Jeanette og Henry, tillykke med fødselsdagen fra Tyskland.